5 fejl, jeg ser folk lave front squat, og det her det er frontrack-positionen. De fleste sætter op sådan her, som de fleste gør, og så rejser de det op og holder enten sådan her, eller sådan der. Men problemet er at holde sådan her, det er, at nu ligger den oven på min skulder, så glider den ned i stedet for. Så i stedet for, så går du helt ind og skubber skuldrene frem, op med hovedet for at få den ind på plads. Der, og så kan jeg sådan der, så har jeg en meget bedre position, hvor jeg ligger bag på skulderen, i stedet for oven på skulderen herinde. Sådan der. Det er den mest gængse fejl, jeg ser folk lave i front squat. Front squat kan blive lavet på rigtig mange måder. Og den mest kendte, de fleste nok laver nede i træningscenteret, det er krydsgrebet. Det er den der, hvor man holder sådan her. Jeg er ikke rigtig fan af den. Så her er nogle alternativer. Jeg bruger stropper. Ind på plads. Og løft og holde. Så er der også zombie front squat, som hedder zombie, fordi man ligner en zombie, når man går sådan her. Men det er de gængse frontrack-positioner, man kan lave i front squat. De allerfleste, jeg ser, der har problemer med front squat, det er deres ankelmobilitet, der er ringe. Så her er en rigtig god øvelse til lige at hjælpe dig med at få en bedre ankelmobilitet. Og det er min absolut yndlingsøvelse, og mange gange så er det faktisk næsten kun den, jeg bruger til ankelmobilitet. Så viser jeg lige, hvad det er. Først sætter du lige band ind i rakket her, så er det låst. Rundt om fødderne her. Så tager jeg et skridt ud, holder foden ned her, og så sparker jeg lidt ud med den. Sætter mig ned, tager en kettlebell, og så bare frem. Det man så kan gøre, det er at køre ud til siden, hvis det er der, man har værst problemer. Eller frem, eller indad der også. Her der er noget godt der. Og man kan køre lidt frem og tilbage her, og finde de steder, der er rigtig stramme og ømme. Her er det godt for mig lige nu, skal jeg mærke. Men prøv den. Det er min absolut yndlings til ankelmobilitet. Det næste store problem, jeg ser med mobiliteten i front squat, det er hofterne. Og hofterne er lidt mere kompleks for de fleste, så jeg vil ikke vise dig en hel masse hofteøvelser her. Men jeg vil gerne vise dig en enkelt en, som mange gange er nok for de fleste til lige at komme i gang i hvert fald. Så lad mig lige starte først. Tag band. Rundt om her. Om i Lindenholm. Og så op ad væggen. Godt ned om knæene der. Flat op ad væggen. Og så er ideen egentlig bare at komme så langt ned som muligt. Og komme lidt, rotere lidt, mærke lidt. Du kan også åbne lidt op her, sådan der. Gå ind og gør det sådan der. Kør lidt. Kom længere ned. Synke, synke, synke. Og så bare hænge ud her i 2 til 3 minutter. Det plejer at fungere skide godt for langt de fleste. Så prøv det. Her er et lille tip, eller et lille trick, jeg lærte af vægtløfter i sin tid. Hvis man gerne vil have varmet sine hofter og sine ankler op til front squat eller whatever, så er den her rigtig god til lige at få det hele gjort lidt hurtigere. Og jeg plejer faktisk at starte med den. Så det man gør, det er at sætte sig ned her. Og stangen op og ligge her. Så får vi det til anklerne. Og man kan komme til side her. Og man kan sætte sig længere tilbage og få hofter lidt mere med, så man har brug for det. Og man kan lige få ryggen med også. Ja. Så den kan man prøve. Det er en rigtig god til lige at få det hele med på én øvelse, hvis det er. Og jeg har været fan af den i mange år, så prøv den. Mikkel Light fra Light Coaching. Kunne du lide det content, vi har her i videoen, så like, share og subscribe. Så sørger vi for en masse godt content fremadrettet. Og har du spørgsmål til videoen, så skriv til mig. Skal jeg nok svare dig. Lights out.